Mange af de problemer, som forskere de arbejder med inden for den moderne videnskab, er ekstremt komplekse. For at kunne løse mange af de her komplekse problemer, så kræver det, at man arbejder i teams, fordi den enkelte forsker simpelthen ikke besidder de egenskaber eller kompetencer, det kræver for at løse et problem, der er meget multidisciplinært. Så inden for den moderne videnskab, så er det et ekstremt vigtigt værktøj at kunne finde ud af at samarbejde, både lokalt, såvel som internationalt.